Frederik Høgh tilkommer fra FC Skanderborg. Du er ny her i Middelfart. Hvad er det for en opstart, I har haft indtil videre? Jamen, nu har jeg været i gang i godt og vel 2 ugers tid. En uges tid her i Middelfart, og så var vi nogle dage på træningslejr i Skærbæk. Så det har været lidt af hvert. Hvad er det for nogle nye udfordringer i forhold til Skanderborg, der kommer til at møde dig her i den nye klub? Det er klart, det er et step op i forhold til niveauet i Skanderborg, hvor det var i Danmarksserien, og nu hedder det 2. division. Og folk de kommer fra mange forskellige steder, så der bliver hentet nogle gode spillere ind, så det er helt sikkert nogle udfordringer, jeg vil tage op. Hvordan ser du dig selv her på holdet? Hvad bliver din rolle på holdet? Jamen altså, nu er jeg jo angriber, og jeg er den type angriber, som er inde i boksen. Så det, som jeg skal bidrage med, det er primært luftspil og målnæsten inde i boksen. Og første turneringskamp her mod Dalum. Hvad er det for nogle forberedelser, holdet har gjort sig op til den første turneringskamp? Jamen det er klart, der er jo selvfølgelig nogle taktiske overvejelser i forhold til modstanderen, hedder Dalum. De spiller op på en lidt speciel måde nede bagved, så det er selvfølgelig noget, som vi lige skal tage lidt hensyn til, og det kommer vi nok også til at se i opstillingen. Og hvis du lige skulle komme med din forudsigelse til den første turneringskamp? Jamen så vinder vi 2-1. Tak for det.